Vi vil gerne bevise toppunktsformlen, som er defineret ved h, k er lig med minus b over 2a, minus d over 4a. For en parabel for anden grads polynomiet har vi 4 koefficienter, som er a, b, c og d. Og a, det angiver hældningen på grenene for parablen. B angiver hældningen for tangenten, der går igennem punktet 0,c, som er det, vi har her, da c er vores skæring med y-aksen. Og d angiver antallet af rødder, hvilket er skæringer med x-aksen, som i dette tilfælde vil være 0. Vi ved også, at for grafen, at den er symmetrisk på begge sider af toppunktet, som er det, vi har her. Og den er altså symmetrisk på begge sider her. Det symmetriske punkt, som vi har herover, kalder vi for A. Og til det vil vi gerne bestemme vores x-koordinat, som vi kalder for x0. Så vi ved altså, at vores punkt for her A vil hedde x0, c. Altså vil det sige, at vores y-værdi, den er c, og vi kan så indsætte det, så vi får, at f af x er lige med c. Og eftersom det er x0, som vi skal bestemme, vil vi indsætte det i vores forskrift, så vi får, at ax0 i anden plus bx0 plus c er lige med c. Vi ser så, at de to c'er går ud med hinanden, så vi har, at x0 i anden plus bx0 er lige med 0. Da det giver 0, kan vi så nu benytte os af 0-reglen, hvilket vi gør ved at sætte x0 uden for parentesen. Så vi har et x0 parentes a x0 plus b er lige med 0. Og vi bruger så nu 0-reglen, hvor vi siger, at altså er enten x0 lige med 0, eller ax0 plus b er lige med 0. Herover er x0 stadig lige 0, og herover skal vi så isolere x0, og vi får altså, at x0 er lige med minus b over a. Vi har nu fundet den søgte x-værdi til vores punkt A, men da det er toppunktsformen, vi skal bevise, og vi altså skal komme frem til det her, da det er x-koordinaten, vi skal finde, er det også vores x-punkt herover, vi skal finde. Og det vi ved, at den er symmetrisk på begge sider, kan vi altså kalde det her punkt for en halv x0. Og for at bestemme punktet her, indsætter jeg altså bare en halv x0 her i stedet for. Så vi har, at en halv x0 er lige med en halv over gange minus b over a. Og når vi ganger med en brøk, ganger vi bare lige over. Og vi får altså, at det er minus b over 2a. Og nu har vi så bestemt vores x-koordinat i toppunktsformen. Vi har nu fundet vores x-koordinat, som var lig med minus b over 2a. Og for at finde vores y-koordinat, sætter vi bare den fundne x-værdi ind i vores forskrift. Så vi altså får f af minus b over 2a er lig med a gange parentes minus b over 2a i anden plus b gange parentes minus b over 2a plus c. Den regner vi ud, så vi får a gange b i anden over 4a i anden. b gange minus b, det giver minus b i anden over 2a plus c. Vi ganger a i brøken, så vi får a gange b i anden over 4a i anden minus b i anden over 2a plus c. A'erne går ud med hinanden her, så vi får b i anden over 4a minus b i anden over 2a plus c. Vi vil nu gerne lave en hel brøk, så vi skal finde en fællesnævner, og vi bruger 4a. Så vi får altså b i anden over 4a minus,
Og for at lave den her om til 4a, ganger vi med 2 både tæller og nævner, så vi får 2b i anden over 4a. Og herover der får vi jo så 4ac over 4a. Nu kan vi lave det hele til en gang brød. Så vi får Gå lige ud. minus 2b'en plus 4ac divideret med 4a. Den reducerer vi lige. Minus b minus 2b'en, det giver minus b'en 4ac over 4a. Det her minder meget om vores diskriminantformel. Det eneste er bare, at fortegnene er forskellige. Og for at lave fortegnene om, sætter vi minus uden for parentes. Jeg skal jo sige hej til en, to. Minus parentes minus b'en plus 4ac over 4a. Og så får vi altså minus d over 4a. Og hermed er vores y-koordinat bestemt.